Hej og velkommen til endnu en gang her hos Amazonia. I dag der skal det handle om denne her Strideways SW1 CO2 regulator. Lille kompakt sag i en god kvalitet. Tung, bygget af gode materialer. Jeg får en del spørgsmål på mail og også på telefonen omkring denne her regulator. Med folk, der er i tvivl om, hvordan den skal monteres, og om man kan nøjes med 1 manometer og mange andre ting. Og det vil jeg i den her video prøve at sætte lidt fokus på. Jeg vil også vise, hvordan man lige får ekstra udgang på den, for det kan den nemlig også. Så bliv hængende. Jamen lad os kigge på den her. 1 manometer. Kan man nøjes med det? Det er et af de typiske spørgsmål. Manometeret, det er den lille viser der. Det den viser, det er udgangstrykket. Det stiller man på den store knap her. Det vil sige, når der er en CO2-flaske i bunden her, så kommer der tryk i, så stiller man udgangstrykket. Og det har man behov for at vide, for at kunne presse CO2 ud igennem sin diffuser, som kunne se sådan der ud. Og der skal man typisk have et udgangstryk på minimum 3 bar. Det kan variere fra diffuser til diffuser, men man skal i hvert fald, man har behov for at kunne se sit udgangstryk. Så stiller man så de små bobler herovre på, der kommer her, via en slange ned i akvariet, og der er CO2. Så mangler der jo eller 1 manometer, er der nogen, der vil sige. Og ja, men hvad er det ekstra manometer, det kan? Jamen det kan vise flasketrykket i sådan en CO2-flaske her. Nå, CO2 sådan en flaske her, det er jo en gas. Upsi. Trykket i sådan en flaske her, det er konstant. Så det man går glip af med manometeret her, eller med at mangle et manometer, kan man jo sige, det er en viser, der måler flasketrykket, som er konstant i 99,9% af den tid, du har den skruet på en flaske. Så længe den sidder på, så vil flasken være, så længe der er noget i flasken, så vil viseren stå det samme sted. Og så er det klart, når flasken den er lige ved at være tom, så vil den falde. Men du har jo allerede 1 manometer på den lille her, som viser udgangstrykket. Og hvis det falder, jamen så er flasken sgu nok ved at være tom. Medmindre der er en utæthed eller noget andet. Så man kan sige, det ekstra manometer, det er meget rart at have. Bruger man det reelt? Nej, det gør man sgu ikke. Så det ser fedt ud, men man kan sagtens undvære det. Så det var forklaringen på et enkelt manometer frem for 2. Håber det giver mening. Og ellers så de næste spørgsmål jeg får omkring den, det er egentlig, jamen den kan jo kun monteres lodret på en flaske. Og det duer jo ikke der, for så vender den jo ned. Det viser jeg her, hvordan det monteres. Og bagefter, så viser jeg også lige, hvordan man nemt monterer de ekstra udgange, man faktisk kan montere på den her regulator. Det vil sige, står du og køber et ekstra akvarie, eller har et stort akvarie, hvor du har behov for flere udgange, så kan du altid eftermontere den her. Du kan også smide en SodaStream-flaske på via denne her, og det kan faktisk også bruges på de små nanoflasker fra, Protropica, de her bitte små. Så det bliver også vist. Så hvis du vil se, hvordan man gør det, så følg med.
det var alt for den her gang. Strideways SW1 regulatoren. Jeg håber, I har fået svar på de fleste spørgsmål. Brænd ind med flere, så skriv i kommentarfeltet hernede. Send mig en mail, eller endnu bedre, ring til mig. Telefonnummeret står inde på hjemmesiden. Typisk er jeg på telefonen alle hverdage fra 8 til 16, så tøv ikke med at ringe. Det skal I være meget velkommen til i hvert fald. Så tak for den her gang. Tak fordi I har haft lyst til at se med. Subscribe til kanalen, like, del med jeres venner og bekendte, hvis I synes det er værd at dele. Tak for den her gang i hvert fald. Hej.